Hej, jeg kommer fra Søndag. Må jeg stille dig et spørgsmål? Ja. Hvor tit spiser du kød? Jeg spiser ikke kød. Jeg er vegetar. Hvad laver du så hos slagteren? Det er nok mere, fordi jeg er sådan en slags kvartalsvegetar. I Søndag kan du i denne uge læse om opskrifter på lækker mad, med og uden kød. Du får for eksempel opskrifter på vinterens sunde rodfrugter. Søndag, køb det mandag.